revolution forbudt i Ukraine, alligevel er landet altså blevet et valgfartssted for 600 turister. Derfor har medlemmerne af Femen gjort kampen for at gøre det at købe sex, altså at kriminalisere kunderne, til deres. Тут вообще огромная, как бы тонкая очень грань между проституцией и секс-туризмом. De udfordrer, de provokerer, de slår til, når man mindst venter det. Her går det ud over en forfatter, som ifølge Femen har udgivet en sexistisk bog med scoretricks for mænd. Nå, ja, han var ikke særlig godt. Man regner med, at der findes omkring 12.000 prostituerede i Ukraine.